har hørt, I har lidt problemer derhjemme. Felipe, hvornår er Malle gået over din grænse? Malle slår sig i min seng. Malle, hvornår er Felipe gået over din grænse? Hun går hele tiden over til min klasse. Felipe, passer det? What? Nej. Du har noget der. Felipe, det siger man ikke. Jeg tror, I skal have nogle nye tider næste uge. Du er grim! Lortepsykolog. Du har et lortejob! Hov, Felipe. Det siger man ikke. Hvad er det? Skamfiduser! Læg det nu tilbage, Felipe! Jeg tror, vi skal have en ny time på onsdag. Jeg tror allerede, vi skal have en time på mandag. Slik. Lad mig lige se, hvor meget det koster. Jeg har 22, så det koster 23. Men jeg har ikke nok penge. Nej, jeg kan bare putte det under min mave. Jeg tager lige en skumfidus. Hvordan kunne gemme den? Jeg har en god idé. Jeg gemmer den her. Der er ingen, der kan se det. Hej. Jeg vil gerne købe de her. Upsi, det var ikke lige dem. Jeg vil gerne købe en enkelt af dem her marshmallows. Det koster jo 2 kroner. Jeg har ikke noget bag mig. Det er min onkel, der har købt dem fra i går. Og hvor meget koster det? Det koster 23. Tak. Men jeg har kun 22. Prøv lige vent, jeg skal lige tjekke over mit lær. Jeg har ikke noget på mit lær. Det er fordi... skal du betale for det der? Nej, men ved du hvad? Jeg må faktisk gerne få den her. Hvor er det sjovt. Så tager jeg lige dem her. Vi ses med dig, og have en god